Nå, Mikkel, hvad har vi gang i her? Ja, nu der er vi på enden af vej hjem, og der sidder jeg og klipper hele opgaven sammen. Så vi kan møde enden her. Så du synes sådan set, at arbejdsforløbet det er gået sådan meget fint? Meget fint, og det er meget fordelt, synes jeg. Super. Og hvad har du gang i her, Sø? Jamen, jeg sidder lige og læser vores brochure igennem. Så jeg tjekker, at alt skal være, som det skal være. Så det bliver super duper, når vi skal aflevere til morgens. Super. Det ser skide godt ud. Nå, jamen hvordan synes du, at fordelingen den har været i gruppen? Det har været skide god. Nå. Rigtig godt. Vi har været virkelig entusiastiske. Vi har lagt os godt i vores arbejde, og jeg synes, det har fungeret effektivt. Hurtigt og godt. Ja. På en god måde. Godt arbejde, synes jeg, for alle. Fedt. Hvad synes du, der har været det bedste ved det her projektforløb? Det bedste, det har helt sikkert været vores samarbejde i gruppen. Det har været rigtig godt, og der har ikke været nogen problemer med, hvem der skulle hvad, og vi har været enige om det hele, så det har været rigtig godt. Super. Harry, hvad synes du er det gode ved at arbejde sammen i en større gruppe? At alle får indflydelse på opgaverne, og du kan få input fra kammerater og konstruktiv kritik for hver person. Det synes jeg er godt. Super. Jamen, nu står vi så her og er færdige med opgaven. 60 år, hvordan synes du det endelige resultat er blevet? Jeg synes, at det er meget godt. Der har været meget travlt for alle mennesker. Vi alle sammen har knoklet på nogle gange og sådan noget. Men jeg synes sådan, det er rigtig fint her til sidst. Vi har nået det hele. Det er sådan set gået over alle forventninger. Så alle har sådan set været med til at bidrage til noget. Det er skide fedt. Så vi mangler bare lige det sidste, så er vi sådan set klar. Kom med en thumbs up. Up.